Se nu der, når der kommer en bil. Det er sådan noget, når man går, så er man ved at vælte. Kan I se det her? Det er jo fuldstændig op. Jeg tror der ikke, hvis det er det. Jeg tror, hun vil blive lidt utryg ved det. Skal jeg smide din cykel om i går? Det er så gider. Nå ja, så skal jeg tage nøglen med næsten. Det er nummer 50. Det er vores køkkenvindue. Nej, jeg skal helt. Nå, det gør ikke noget. Det skal jeg